På SAS Royale er det blevet tid til dagens højdepunkt. Altså for rigtige aficionados og arkitekturfreaks og Arne Jacobsen fans, så må det her være en lækker bisken, det er der ingen tvivl om. Ja, det kan du godt regne med, at der var nye rør i centret. Men morset for det, så står Kappenberger her, han er direktør for hotellet, altså SAS Royale. Men det er alt sammen... Det er pisse, hvad nu, når brugen? Nej, det er så vidt vi orienteret ikke noget for et satireshow. Det er ikke... Det er ikke Martin Høsted, der står inde i Kippenberger der. Nej, Kippenberger for helvede. Det var sgu ham fra... Nej, nu skal du ikke lade være. Ej, stop. Kappenberger. Her skal du. Her. Okay. Værsgo. Her. Nu er alt med at gå op. Nej, det skal du ikke tænke på. Skal vi lige se ham igen? Skal vi ja, lad os lige se klippet. Lad os lige se klippet igen. Lad os bare se. På SAS Royale er det blevet tid til dagens højdepunkt. Altså for rigtige aficionados og arkitekturfreaks og Arne Jacobsen fans, så må det her være en lækker bisken. Det er der ingen tvivl om. Det vil jeg tro. Vi ses på Roders. Kappenberg står der. Jamen, det gør jeg ikke, bror. Det er også et godt klip, jo. Det er det. Han er sikkert rigtig sød, det er han. Jamen, det er der jo ingen, der har sagt, han ikke er. Kappenberger. Ja. Vil du lige se ham igen? Du kan lige få lov til at se ham. Det skal ikke vi svare. På SAS Royale er det blevet tid til dagens højdepunkt. Altså, for rigtige aficionados og arkitekturfreaks og Arne Jacobsen fans, så må det her være en lækker bisken. Det er der ingen tvivl om. Det vil jeg tro. Velkommen til Roda. Jeg er guide Kappenberger, hvis I alle sammen er... Ej, du begynder at tude og grine. Det må du gerne, men du skal også kunne svare mig. Ja. Der er jo to kopper på højkant. For fanden, ja. Pernille. Okay, jeg tager det. Han er direktør for Hotel SAS Royal. Ja, det hedder han. Han hedder noget med prins, eller... Nej. Kan du sige, hvad han hedder? Jeg vil gerne se. Du får kopperne alligevel, men han hedder simpelthen... Røg i alle. Nej, det hedder det. Jo! Nej.